Hvis vi tager G-akkorden, den ligger her. De to tangenter. Hvis vi så kører ned til E-mol, så er det faktisk stadigvæk G-tonen, som vi har. Og så sammen med E-tonen. Den ligger her. Og så skal vi have en A-mol, hvor vi tager A og C. Har vi A-mol, og så skal vi til sidst have en D, hvor vi tager D og Fis, som er den eneste sorte tangent, vi skal bruge. Så skal vi huske rytmen, som siger sådan her: 1 og 2 og 3 og 4 og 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 så fortsætter den bare sådan, så er det forfra på G og så videre.